Velkommen, Alexander Husker. Og det... Det skal jeg lige. Jeg har haft min kone i 60 år nu. Skal jeg selv lave mad. Mange af de der teleskoper, der skal stå mange timer. Står mange timer et sted og filmer på et område. Viser der jo sådan hundredvis af forskellige satellitter hen foran skærmen i løbet af 4 år, nogle gange mange flere dage, de står. Jeg beklager mig, jeg kan ikke gøre noget for, så er det hver gang jeg skal lave video. Det kommer der en psykisk syg og stille sig op. Det var så mærkelig kone, der sad sådan. Sådan der. Hans kone der. Det er jo, jeg skal finde sin kone der. Gør vi for det der med dig, og du søde, og der. Slå mig, mor. Hej, velkommen til min YouTube-kanal. Vi skal spille The Sims i dag. Og så vil jeg spille lidt, nu kan jeg ikke huske, hvad hedder det, Fortnite. Så spille lidt Fortnite bagefter. Jeg håber, I har så godt alle sammen.